har vi så det færdige resultat af min cheesecake. Som I kunne se, så indeholder den her cheesecake ingen sukker, og det er fordi, at i dag er et sukkerfrit cheat. Så jeg har valgt at lave den her cheesecake. Nu er jeg på vej til en hyggeaften sammen med nogle veninder, som også er på diæt. Venner. Pete, Allan og Allan. Hvor vi skal have den her lækre cheesecake. Jeg håber i hvert fald, den er lækker. Jeg har ingen idé. Jeg har aldrig prøvet at lave det før. Jeg har pyntet den både med de her Fitness Crisp. Og så har jeg både pyntet, og jeg har sat den her nye Bestbar i kagen. Det er en peanut butter cheesecake, så jeg synes, den her den var oplagt i cheesecake. Så jeg glæder mig meget til at se, hvordan det kommer ud. And how it will turn out. Let's see. Men det var i hvert fald et lille sukkerfrit cheat til alle jer, som måske også har lyst til noget lækkert, men ikke må få sukker på jeres diæt. Så prøv det. Det kunne være. Jeg skal i hvert fald nok lige give en melding, om den er god. Det kan også godt være, at jeg slet ikke lægger det her op, hvis nu den ikke bliver god. Oh, so handsome. The cake is pretty handsome too. Så er vi på den igen. Men i morgen har du. Og den her gang, så er det i velkendte danske omgivelser. Jeg er på vej ned i træningscenter for at træne sammen med Line, hvor vi skal have ben. Så det er fantastisk, at jeg har valgt at gå herned. Men det er en tur på en 45 minutter, hvilket også er det, jeg dyrker lige nu. Jeg har en hemmelighed at fortælle jer. Jeg har faktisk lavet kontakt til Troels Hansen, en coach, som har Just Fit. Og jeg kommer til at få hjælp af ham op til DM. Jeg er selvfølgelig stadig nervøs for, om jeg overhovedet kan få fri på grund af mit nye arbejde i den periode, hvor DM er. Men det får jeg svar på ham 2 uger. Men må jeg lige skifte ham, bliver den anden træt. Jeg er som sagt meget spændt på at se, hvor mig og Troels' samarbejde det fører mig hen. Jeg er kommet ned på 1300 kalorier. 1350 for at være præcis. Så det kommer nok også til at kunne mærkes fremover, at man er gået og bliver lidt sulten. Men nu må vi se. Jeg er optimistisk, og jeg glæder mig, og jeg krydser så meget fingre for, at jeg kan få fri. Jeg har allerede lidt i tankerne, at hvis jeg ikke kan få fri til at komme til DM, så kunne jeg godt finde på at tage nogle stævner i foråret omkring påske. Årsagen til, at jeg ikke er sikker på, om jeg kan få fri, er faktisk fordi, at jeg starter inde ved Aalborg Kommunes tandpleje. Det vil sige, at mine ferier kommer til at ligge meget tæt på skoleferierne. Det vil sige, at jeg har rigtig meget ferie. Jeg har lang sommerferie, efterårsferie, vinterferie, jeg har juleferie, jeg har alle de her luksusferier. Men som sagt, så er det nyt for mig, så jeg er ikke sikker på, hvordan det så foregår med feriefridag. Har man så stadig 5 feriefridage. Men som sagt, jeg skal til møde med dem om 2 uger. Så må jeg tage dem med der. Nu må vi se, hvad de siger. Egentlig har jeg ikke så meget mere herfra. Jeg vil egentlig bare lige fortælle jer den her lille hemmelighed, som der gør mig meget spændt. Hæng på, der kommer en ordentlig bentræning med Line. My enemy
So we'll be